noget på nogen. Men nu siger du jo selv, at du sidder her og ser så absolut nydelig og godt ud af dine 4 piger, der er tyld, og der er prinsesse, drømmer og alting. Og så er du altså spændende derbage. Hvornår fandt du så ud af, at det var dig, Rolfi? Det er min mispige, hvad blev man? Jeg spillede på Danish Music Awards i 2008, hvor de spillede Gardens Tale. Og så tænkte jeg, det der. Jeg kan ikke se, at den pige er en kat. Fordi det er film, og ulen det er meget. Vil kigge den. Og nu ja. Første demo, Beat the Meat, hvis jeg ikke husker det forkert. Jeg kender Michael Poulsen i 20 år, og Ja, det er ikke mig. Nå, skal der. Nå. Og det er fordi, du har været rockband på BT i rigtig, rigtig mange år. Og en legende der, så er det gange kommer, hvis man er rockband, som for eksempel Michael Poulsen. Michael har i hvert fald gjort det, han kommer. Det er der selvfølgelig meget. Jeg synes jo, det her, du ved. Der kommer med den der, så kan jeg huske, det der noget, der hedder Soul Weaver. Der var scenig på deres første album, ikke? Jeg tænkte, hold da kæft. Har du da godt at få på noget andet der. Han har rødt det. Og så blev du jo ramt af Stine. Du blev jo så også ramt, da du så Volbeat første gang. Din første koncert, det var i Slagelse. Ja. Og du blev faktisk grebet af stemningen, så den koncert blev helt særlig. Hvad var det, der skete? Jamen, jeg var afsted sammen med en højgravid kollega, udvendet tidligere, og så kommer vi ind på dagen, og så stiller hun... Må jeg bare sige, I er meget fedt match. Altså, du er mor til 4 piger, og du er højgravid kvinde med tvillinger med til Volbeat-koncert. Ja, men det skulle prøves. Ja. Og hun træder sådan ind og stiller sig til venstre inde i salen, og så stod jeg der, og så kiggede jeg på hende, og så kiggede jeg på det der crowd på scenen, og så tænkte jeg, vi ses på den anden side af den her koncert. Det er det, der er rigtig fedt. Største fest deroppe,